Tusind tak for alle de fantastiske år, vi har haft med dig. Vi håber virkelig, du får en fantastisk fremtid nu, hvor du går på pension. Vi har virkelig sat pris på at have dig som en lærer, fordi du er rigtig god til det, du... Kære Lisbeth, tusind tak for et rigtig godt samarbejde. Du skabte det på den gode måde, og på den måde så har du jo lært mig rigtig meget her mine første 2 år på Mårslet skole. Så tak for det, og held og lykke fremover. Ja, vi har virkelig været glade for at have dig som lærer. Du er den bedste dansklærer, jeg nogensinde har haft. Ja, sammen her, og vi har virkelig lært meget af dig, og vi kommer til at samle dig rigtig meget. Vi håber, du får en rigtig god ro. Ja. Tusind tak for vores gode snakke på vores fantastiske vandreture. Mange tak for et godt samarbejde i alle de år, du har været her. Det har været rigtig godt. Du har haft dit meningsmod, og vi har haft nogle klins sammen, men det har altid været godt. Jeg kommer til at savne dig. Ha' det rigtig godt. Tusind tak for alle årene. Du har været en rigtig god lærer, og vi har været rigtig glade for at have dig. Og du har hjulpet os med alt det svære i livet. Så vi vil bare ønske dig alt godt. Ja, held og lykke i fremtiden. Det har været en fornøjelse at arbejde sammen med dig i år. Mit første år, dit sidste år. Det er lidt sjovt at tænke på. Jeg ønsker dig alt godt fremover. Vi vil rigtig gerne sige mange tak for alle de gode år, vi har haft sammen med dig. Og så håber vi, at du får det rigtig godt ude i fremtiden. Vi kommer til at savne dig. Kære Lisbeth, jeg ønsker dig held og lykke med din pensionstilværelse. Du savner rigtig meget. Du er en helt fantastisk kollega, og jeg har altid nydt at arbejde sammen med dig, fordi du er så klog, faglig, og så er du også bare et rigtig rart menneske. Når jeg ser dig ved gangen, så smiler du altid rigtig meget. Lisbeth, du ved jo godt, at du altid har været min store inspiration. Der er bare en lille ting, du mangler at kende. Det er, at du er forelsket i John Wayne. Jeg vil gerne sige, jeg kender dig ikke rigtig så godt, men min storesøster Karoline, jeg ved ikke om du kan huske hende, hun har haft dig, og hun synes, du var en rigtig god lærer. Hej Lisbeth. Lemvi. Kan du høre? Jeg husker, at du ender på H, både i Lisbeth og Lemvi. Jeg har husket det, Lisbeth. Jeg er kommet til at savne dig rigtig meget. Du har været en vanvittig god kollega, og jeg vil altid huske dig som hende, der løber rundt i det blå træningssæt. Selvom det er 10 år siden, så havde du det i rigtig mange år. Jeg håber, du får det skønt som pensionist, men jeg kommer også til at savne dig. Ha' det godt. Hej. Du har taget hele skolen med storm. We'll celebrate.